Kan du huske i går, da Karl han var bange for, om nissen Rumle var blevet så gal, at han havde forladt gården? Men så, da de skulle rejse hjem, så Karl nissen Rumle sidde oppe på en gren i et træ og vinke farvel til dem. Nu er der gået et år. Karl han er nu 9 år gammel, og nu skal de ud og fejre jul hos farmor og farfar igen. Tror du, at Karl får nissen Rumle at se igen? Det må vi jo prøve at finde ud af. Kapitel 13. Alt som det plejer. Det bedste Karl vidste ved at være 9 år, var, at han næste år ville blive 10 år. 10 år var jo et meget stort tal. Det var et sejt tal, og det var et tal, der sagde, at nu var Karl virkelig ved at blive stor. Men i år var han 9 år, og alt var desværre, som det plejede. Karl var kommet i en klasse højere op i skolen. Han var begyndt at spille fodbold og gik i klub efter skole. Men ellers var alting som sidste år. Det vil sige, Katrine var også blevet anderledes. Katrine var blevet 15 år og næsten ikke den store søster, han kendte mere. Hun ville ikke engang hedde Katrine mere. Nu ville hun hedde Kat. Hun forlangte, at man kaldte hende for Kat, for det lød sejere. Kat var jo et dyr, tænkte Karl. Hvorfor ville Kat hedde det samme som et dyr? Det forstod Karl ikke. Og han forstod heller ikke, hvorfor hun havde farvet sit hår sort, gik i sort tøj og havde sort makeup i hovedet. Hun havde også sorte negle og en ring med et dødningehoved på den ene finger og en halskæde med et kors på. Imens de kørte, spillede musikken i hendes høretelefoner meget højt larmende musik, hvor der var nogen, der skreg og spillede højt på trommer og guitar. Mor sagde, at Katrine ville miste hørelsen, når hun spillede så høj musik. Det troede Karl allerede, hun havde. For enten sagde hun, hvad hele tiden, eller også skulle mor sige noget til hende 117 gange, før Katrine gjorde, hvad hun fik besked på. 117 gange. Det var mange gange. Karl havde tit hørt mor råbe, Katrine, nu siger jeg det for 117. gang. Karl synes det var utroligt, at mor virkelig gad blive ved med at gentage sig selv 117 gange over for Katrine. Karl skulle nogle gange have noget at vide 3 gange. Det var ikke fordi Karl ikke hørte efter, men nogle gange skulle tingene gå hurtigere, end Karl var klar til. Mor kunne finde på at bede Karl om at hjælpe med opvasken, og det hørte Karl godt. Men hun sagde det altid lige midt i, at Karl var ved at spille et spil eller se noget i fjernsynet. Den opvask løb da ingen vejen, så hvorfor kunne han ikke få lov til lige at se det i fjernsynet færdigt? Men nej. Når mor sagde, at det var nu, så var det nu. Men Katrine skulle altså have alting at vide 117 gange, før hun hørte det ordentligt. Karl synes ikke, hun skulle spille så højt musik, når hun hørte så dårligt. Men ud over alt det, synes Katrine stadigvæk, at Karl var barnlig og irriterende. Karl var næsten holdt op med overhovedet at være sammen med hende. Men nogle gange sagde mor og far, at Katrine skulle passe Karl. Det havde hun engang ikke noget imod. Men nu blev hun sur, når hun blev bedt om det. Hun ville hellere være i centret sammen med sine veninder. Karl havde sagt, at han bare kunne være alene hjemme. Men det ville far overhovedet ikke have. Det er du for lille til, sagde far, når Karl spurgte. Men når Karl skulle med bussen i skole, så gik han nogle gange selv hen til busstoppestedet. Og Karl var også engang imellem blevet sendt hen over i Fakta for at hente noget, mor lige stod og manglede til maden. Så det var han stor nok til, men han var for lille til at være alene hjemme. Det var underligt, hvordan hans far og mor nogle gange mente, at han var en stor dreng, og andre gange en lille dreng. Men det var alt sammen lige meget nu, for nu var de igen på vej ud til farfar og farmor og Bølle for at fejre jul. Karl huskede, hvor skuffet han var over, at han ikke kom ud til farmor og farfar i sommers. Det havde de ellers regnet med, at de skulle.
Men så pludselig vandt farmor en rejse for to til Spanien. Og så tog de derned den sommer i stedet for. Karl var skuffet. Men så sendte far og mor ham på fodboldlejr i stedet for. Og det synes Karl var rigtig sjovt. Men det han var skuffet over var, at han ikke kunne komme over og undersøge, om nissen var der. Men nu var de på vej, og Karl glædede sig til at høre, om Rumle havde lavet narestreger i december. De drejede ind på stien, der førte op til farmor og farfars gård. Karl satte sig frem i sædet og kiggede på den gren, hvor han sidste år havde set Rumle sidde og vinke til ham, da de kørte hjem. Men denne gang sad der ikke nogen. Han kiggede en ekstra gang ud af bagruden, da de var kørt forbi træet. Men der var ikke nogen. Da de havde pakket ud og sad nede i køkkenet og fik velkomstkaffe, snakkede de alle om løst og fast. Karl var meget spændt på at få en lejlighed til at spørge farfar og farmor, om de havde hørt noget til nissen. Men han ville helst ikke spørge, imens Katrine og mor og far sad der. De ville bare sige, at han skulle op med alt det nissesludder. Farfar sendte Karl et blik og et smil. Han kunne godt se, at Karl var ved at eksplodere for at få noget at vide. Nå, Karl, sagde farfar. Skal vi tage og gå en tur med Bølle? Det var Karl helt med på. Han vidste godt, hvad farfar i virkeligheden mente. Hvad med dig, Katrine? Vil du med? Spurgte farfar. Katrine? Nej, hun skulle altså ikke med. Hun ville bare sige, at Karl var åndssvag. Altså farfar, sagde Katrine og smilte stort til ham, inden hun igen kiggede på sin mobiltelefon. Jeg hedder altså Kat nu. Kat, sagde farfar og rynkede brynene. Er du nu begyndt at spinde? Det grinte de voksne af. Men Katrine vendte bare det hvide ud af øjnene og kiggede videre på sin telefon. Jeg tænkte bare, det kunne være, at vi mødte Egon, sagde farfar. Katrine havde skrevet en masse sms'er med Egon hele året. Og Egon havde også været over at besøge dem, imens Karl havde været ude på fodboldlejr. Katrine så ud, som om hun tænkte et øjeblik. Okay, så går jeg med, sagde hun med et stort suk. Øv! Hvorfor skulle hun nu med? Da Karl, farfar og Katrine og Bølle var et stykke væk fra huset, så farfar ned på Karl og smilte. Du vil sikkert gerne have at vide, hvordan det går med nissen, ikke? Karl nåede ikke at svare, før Katrine sagde. Ej, begynder I nu på det nisse åndssvage fis igen? Jeg troede det, ellers også du troede på den, sagde farfar. Farfar, der findes ingen åndssvage næser. Farfar fniste. Jeg tror ikke, nissen ville blive særlig glad over at høre, at du kalder den for åndssvag, sagde farfar. Ha, sagde hun. Den lille tumpenisse kan da bare komme an, hvis den findes. Og så var det, at de fik øje på Egon, som kom gående over på den anden side af hegnet over på marken. Egon viftede med armen, og Katrine viftede med sin. Så løb hun hen til hegnet, hvor hun stod og stillede sig og snakkede med Egon. Nå, sagde farfar, men du vil i hvert fald gerne høre, hvad der er sket, ikke? Jo, sagde Karl glad. Jeg har ventet på det hele året. Tja, sagde farfar så, men jeg kan faktisk næsten ikke fortælle dig noget. Hvad? Spurgte Karl forbløffet. Jeg tror virkelig, vi fik skræmt ham væk sidste år, sagde farfar. Han har ikke drillet os en eneste gang i år. Det er selvom vi ikke har stillet noget grød op til ham. Jamen, sagde Karl og blev helt trist indeni. Var nissen væk? Havde de virkelig skræmt ham helt væk sidste år? Men, sagde farfar og smilede på en underlig måde. Jeg tror faktisk stadig, han er her. Karl lyste op i et smil. Hvordan, farfar? Spurgte Karl begejstret. Jo, men du skal love mig, at du ikke bliver alt for skuffet, hvis du ikke ser ham i år, begyndte farfar. Rumle giver ikke mange tegn fra sig mere, og måske kan du kun få et glimt af ham til juleaften, når vi stiller grøden frem. Men jeg er næsten sikker på, at han stadig er her. Jamen, hvordan er du sikker på det? Spurgte Karl. Kom her, sagde farfar og tog Karl med hen til hegnet, hvor Katrine stod og snakkede med Egon. Du, Egon? Spurgte farfar. Gå
Kunne du ikke lige fortælle Katrine og Karl, hvad det var, du så i sommer? Egon så først op på Katrine og så ned på Karl. Han så ud, som om han ikke rigtig vidste, om han skulle fortælle det. Men så gjorde han det alligevel. Egon fortalte på sit sjove jyske sprog, at imens farfar og farmor havde været på ferie i Spanien, havde de bedt Egon om at komme over og gå ture med Bølle og give ham mad. Men en dag skete der noget mærkeligt. En aften, da Egon gik over for at se til Bølle, da han stod ved det hegn, hvor det stod ved lige nu. Og lige da han skulle til at grave over, der så han noget i mørket, som han ikke var helt sikker på. Men det så ud som om, at der gik en hen over gården. I mørket havde det lignet en trafikkegle, fordi der var noget, der var meget spidst. Og Egon var jo næsten sikker på, at han kunne høre træsko, der gik på jorden og sagde klik-klak-lyden. Hvad det end var, han så, så var det noget, der var meget lille og som gik over i laden. Egon havde været så forbavset, at han først løb efter det, da han var nået ind i laden. Så løb han derhen, og så var der pludselig ikke noget. Egon var ikke sikker på, hvad det var, han så. Men det var Karl til gengæld ikke det fjerneste i tvivl om. Nå, det var da heldigt. Noget kunne tyde på, at Rumle stadigvæk er på gården. Egon ved vist ikke, hvad det var, han så. Men det er Karl ikke i tvivl om. Tror du, at Karl får nissen at se i år? Det må vi jo prøve at finde ud af i morgen. Vi ses.